Her sidder I to pensionister, herre og fru Mortensen. Fru Mortensen kigger på ugens tilbud hos den lokale købmand, mens hr. Mortensen ærger sig gevaldigt over, at han står for at hente den. Ja. Der er gode tilbud den her uge. Nå, igen. Hvor var det også sidste uge? Hej, har du set? Saftevand, det er børnebørns yndlings, og de kommer jo i næste uge. Ja, det gør de også. Det skulle du til at hente noget af. Ja, jeg tror lige, vi skal have en kop kaffe først. Det tror jeg lige. Ja, så er i orden. En god kaffe, du har lavet. Jeg skal over og hente det så. God tur. Luk for det. Nu håber jeg altså bare, at han også husker at købe smør. Fik jeg det sagt til ham? Ja. Han skulle også købe noget yoghurt. Det vil børn også synes om. Der var med, det god. Nu har hr. Mortensen købt blandet rød saft, men er produktet nu også hvad der reklameres for? Se selv. Der var med, det god saft. Nå. Men købmanden sagde, at vi skulle købe det her dagen for. Det var sådan noget, hans børn godt kunne lide. Sådan noget blandet rød noget. Ja, det er centralt. Det lyder meget interessant. Så lige skulle prøve at smage ud. Ja, det er nok en god idé. Det ser nu altså højt ud. Nej, Hvad tror du det er? jeg ved det ikke helt. Det skal da være saftevand. Ja. Det er da købmanden sagde, det var. Jeg så også kun sådan en ting bagpå. Jeg tror, det kunne være en fejl at stå røg. Jeg ved ikke. Prøv at smage ud. Jeg skal drikke det her. Så må vi købe det gode næste uge. Ja, du har nok ret.